så er man til Dansk Melodi Grand Prix. Kan du godt mærke, at nu nærmer det sig? Det synes jeg, det kan jeg godt. Især efter lydprøven i dag, der når man har stået der på scenen og mærket, det kan selvfølgelig ikke hamle op med, når publikum kommer, men jeg kan godt mærke, at nu er det ved at være. Jeg synes bare, det er fedt. Hele det her optakten til har været super fedt. Så jeg glæder mig bare så meget til at fyre den af på lørdag. Det bliver helt vildt fedt. Er det nerver på den gode måde, eller er det lidt belastende det her? Det er der jo rent faktisk nogen, der indrømmer, at det er ikke så morsomt igen for nerverne det her. Hvordan har du det egentlig? Altså, det er kun positive nerver for mig. Jeg er stille og rolig og cool med det, fordi nu har jeg jo snart prøvet det et par gange, jo, ikke? Så jeg føler slet ikke det her som en belastning på nogen måde. Jeg føler det bare som en gave, at jeg får lov til at være med her. Og en gave, at jeg kan få lov til at komme ud med mit budskab og fjerne folk lidt fra negativiteten i hverdagen, og så bare fyre den af og have det sjovt og hygge sig. Og du har været på scenen i dag. Fortæl lidt om oplevelsen. Hvordan var det at træde ind på scenen? Hvordan er den? Hvordan er rummet? Rummet er super, super flot. Scenen er meget større, end jeg lige havde regnet med. Det var helt specielt i hvert fald at komme ind. Og det var super fedt at få lov til at stå på den rigtigt og få lov til at danse. Der var selvfølgelig en masse ting, der skulle laves lidt om, fordi scenen er lidt større, og vi skulle prøve at få det til at fungere med trinene og så videre, som min meget svære koreografi, som jeg skal levere. Så der var lige nogle ting, der skulle ordnes, så der kom lidt flere nerver på nu, synes jeg, fordi at man lige skal øve det hele igennem. Men jeg synes, det bliver så godt. Altså, helt unikt. Fed. Hvordan har stemmen det? Fordi der er rigtig mange, der går rundt og snyfter lidt og sådan noget. Hvordan går det med helbredet? Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg har ikke haft tegn på forkølelse eller noget, så jeg har også passet godt på den med te og pleje. Og bliver kørt rundt hele tiden, så det er skønt. Så der er ikke noget endnu i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor meget du har kigget på bookmakerne eller DR's egen hjemmeside for den sags skyld. Simone, du er jo favorit. Hvordan har du det med det? Det er så fedt. Så fedt. Jeg ved, at der er selvfølgelig ikke noget, der er afgjort før på lørdag, men jeg vil sige, at det er en helt vildt dejlig støtte. Og det er et fedt skulderklap, og jeg føler virkelig, at jeg får et pust i den rigtige retning. Og det er bare så fedt at vide, at der er så mange, der støtter mig og tror på mig og min sang. Det er rigtig, rigtig fedt. Det er super cool. Hvad synes du om dine konkurrenter? Hvordan er niveauet sådan i år, synes du? Jeg synes, niveauet er rigtig, rigtig højt i år. Og det tager jeg som en udfordring, og det synes jeg bare er en fed del af hele processen her. For der er så mange fede sange, og så mange så dygtige kunstnere, og specielt mange dygtige sangskrivere. Det er helt vildt. Så jeg synes kun, det er fedt, at der er virkelig noget at kæmpe om her. Det er dejligt. Hvem er din hårdeste konkurrent? Jeg synes, det er svært, fordi jeg synes, man kan finde noget i alle sangene, som har et eller andet unikt, som er lidt skræmmende, ikke? Du skal tvinge dig til at nævne en eller anden, som du selv synes er ret sej. Hvem skulle det så være? Jeg synes jo, Mohammeds, der er fuld gang i den, og jeg synes, den er fed. Men samtidig, jeg er jo også både til ballader og til optempo, så jeg, altså Emily's er også en rigtig, rigtig fed sang. Men jeg synes godt nok, der er mange af dem, der er helt vildt fede. Men hvis du skulle tænke det ud, så må det være en af de to.